Vi plejer som danskere at søge fællesskabet ved at være tæt med hinanden. Nu skal vi stå sammen ved at holde afstand til hinanden. Hvordan har det set ud post-corona? Hvordan har det været som biograf at skulle åbne op igen? Det har været fint. Vi har været båret af nogle gode film. Vi lukkede jo ned lige, da Spider-Man var allerstørst, så den fik vi åbnet op med igen og havde rigtig mange gæster til. Så samlet set har vi haft det rigtig godt år. Vi er over det, vi har ventet indtil nu, og så ligger der jo bare fantastisk gode film lige foran os. Top Gun 2. Så det ser faktisk godt ud. Vi er glade og tilfredse, og det er ikke bare vores lille biograf. Det er som branchen generelt, jeg tror. Der er ingen tvivl om, at både Teenage Mutant Ninja 2 og James Bond, som jo lavede nærmest 1 million billetter hver, at det var i høj grad en del af succesen for de sidste par år. Og det, der har gjort, at vi har fået folk i biografen. Så samlet set har det været rigtig fint.